naturgæst, der stod i 1907 bag opstillingen af det her mindesmærke over stedets første overlæge, Frederik Emil Klee. Han var siden starten af 1870'erne stærkt engageret i oprettelsen af en kurvirksomhed i Silkeborg. Og da det så blev en realitet i 1883, så blev han også selv stedets første overlæge. Han var meget afholdt og kom til at virke som overlæge for kurstedet i 23 år frem til sin død i 1906. Selve mindesmærket bliver så opstillet året efter Klees død, og det er udført af den dengang unge billedhugger Siegfried Wagner. Det er selve stilen i mindesmærket peger lidt tilbage. Sådan nogle mindesten, der har været typisk lavet tilbage i det sene 1700-tal i Danmark for sådan kendte personer, som har haft et offentligt virke. Det peger på altså en stele, altså en stor sten, en stor støbning, men som har nogle antikke referencer med laurbærkrans for oven, laurbær som et hyldest. Og så er der indført sådan en plakette, hvor man har Klees portræt i relief i plaketten, og så har man en inskription, som fortæller, hvad det vedrører.